Hej alle sammen og velkommen til anden video her i vores trailerforløb. I dag der skal vi altså tale om det her med at få hesten til at gå op på rampen. I sidste uge der talte vi rigtig meget om, hvordan man kan starte godt ud, især hvis man har en hest, der er en smule nervøs, eller kommer fra et udgangspunkt, der altså ikke er, at den er helt ny og aldrig har set en trailer før. Begge de heste, I så i sidste video, er jo heste, der er her, fordi de begge to har haft voldsomme problemer med at komme i trailer eller blive ind i traileren. I den her uge skal vi så lidt mere se på sådan en step-guide. Det er klart, at jeg kan ikke give jer en fuldstændig step-guide, for hver hest er forskellig, og det er også derfor, jeg har valgt at tage forskellige heste med i det her forløb, så I kan se, hvordan en proces for eksempel kan se ud. Men I vil også opdage, at med de to hovedheste, jeg har med, som er Sago og Julius, som I hilste på i sidste video, der har jeg faktisk nogle lidt forskellige tilgange, og selvfølgelig også nogle ting, der bliver meget ens. I den her video, der skal vi altså tale om det her med at komme op på trailerrampen. For mig, der er det vigtigste ikke så meget, om hesten kan gå ind i traileren. Det er faktisk mere, hvordan den kommer ind i traileren, om den har ro derinde. For det er det, der kommer til at betyde, om det her, eller til at bestemme, om det her det bliver langvarigt, eller det er bare et quick fix. Mange de kan få en træner ud, så kan de få hesten til at gå i trailer, måske på en time eller en halv time. Og så ser det super imponerende ud. Man tænker, fedt man, nu er problemet løst, min hest er inde i traileren. Men faktisk så er sådan en proces meget langvarig, hvis den skal være holdbar. Og hvis vi skal gøre det på en måde, hvor at hesten faktisk føler sig tryg og set og hørt. Og hvor vi ikke bare ligesom overskrider alle dens grænser og siger, hey makker, nu skal du altså gå ind. Så jeg håber, I vil nyde den her uges video, hvor vi altså skal kigge på, at hesten skal finde ro på rampen. Her der kan I se Oliver, der går hen imod rampen, og det her det er bare for at vise, hvordan jeg godt kunne tænke mig, at det så ud. Så hesten går altså op på rampen med god ro, har ligeudretning, tøver ikke, har et stille og roligt kropssprog med sænket hals. Jeg klikker Oliver ude foran, altså den retning, jeg med tiden ønsker, han skal gå ind i traileren. Så holder jeg en lille pause, og så klikker jeg ham faktisk igen. Hvis man ikke ønsker at bruge klikkertræning, så kan man sagtens bare stå her og holde en lille pause. Grunden til, at jeg klikker ham i det her interval, det er jo for at lære Oliver, at hvis han bliver stående på rampen, så kommer der altså endnu en godbid. Så ved at han lærer, hey, hvis jeg lige står og venter på godbiden, så kommer der en mere, så han ikke bare går op og får en godbid og bakker ud igen. Så bakker jeg Oliver ned, og så beder jeg ham om at gå op på rampen igen. Og igen så kigger jeg på, forstår han signalet, svarer han med det samme, er han rolig, når han går op på rampen. Jeg giver ham igen godbiden ude foran ham, og så spørger jeg ham lige her med et lille ekstra skridt, og det gør jeg bare lige ved at løfte pisken en lille smule og sige min fremadlyd. Så det her det er altså sådan, jeg gerne vil have det ser ud, når vi er på det her trin, altså det der er målet. At vi har en hest, der bevæger sig med roligt kropssprog, der har fokus på opgaven, og som stille og roligt kan honorere det signal, som jeg spørger om. I kan igen her se, der er Oliver kommet op med 2 ben på rampen. Vi holder igen en pause. Jeg lader ham altid snuse, det gør jeg ved alle heste, også selvom at de er, hvad end de er urutineret eller rutineret. Så spørger jeg ham om et skridt længere ved at sige min fremlyd og lige guide ham i retningen af torvet, og så klikker jeg ham igen. Så det her, det er altså det, jeg drømmer om, at vores 2 næste heste, de altså kan honorere, når vi er færdige med træningen. Og det her, det kan sagtens tage nogle træningsgange, men det er super vigtigt, at det her step, det bliver rigtig godt og gennemarbejdet, for det er det, der kommer til at betyde noget for resten af trailertræningen. Så hvis hesten ikke er helt rolig og afslappet sit kropssprog på det her step, så skal vi altså ikke gå videre endnu, så er vi for hurtige. Her der ser vi så Sago, og jeg starter lige som jeg gjorde i træningen I så sidst, hvor jeg lige smider et par godbidder på rampen, bare lige for at han er med. Og I kan nok allerede fornemme nu i forhold til videoen med Oliver, at Sagos kropssprog er noget mere hektisk. Han er altså noget mere nervøs for den her trailer, end Oliver er, hvilket giver god mening, fordi Oliver jo allerede er trænet. Så spørger jeg, om Sago vil med fremad, og jeg bruger udelukkende torvet vejledende. Jeg bruger ikke torvet til at trække hesten fremad i, og hvis hesten sætter i bakgear, så holder jeg heller ikke igen på torvet. Torvet er kun en retningsangivelse. For det her med at føle sig låst ved at blive trukket fremad, det er der rigtig mange heste, der ikke bryder sig om. Og typisk så virker det heller ikke indlæringsmæssigt særlig godt, fordi, fordi vi kommer til at trække igen på noget, som hesten den jo egentlig gerne skal kunne lide, og det er jo at komme ind i traileren. Så jeg bakker ham ned igen her, spørger lige, om han vil med ud og gå en lille runde. Det vil han gerne. Lige nu er jeg okay med, at han ikke bakker ned ad rampen, at han bare går til siden. Så går vi hen til rampen igen, og I kan se, at jeg spørger ham lige i torvet. Kan vi lige holde fokus på det her, vi skal hen? Han går op med 2 ben, men han står skråt, og allerede det her fortæller mig jo lidt om, at han ikke er helt med på opgaven, han er lidt nervøs. I kan også se her, der bakkede han faktisk også lige et skridt tilbage. Så jeg gør lidt det samme med Oliver med, at jeg klikker ham et par gange ind i traileren. I kan se, at Sago han er i tvivl, om han skal blive stående, eller han skal gå ned. Han har rigtig mange forslag. Så jeg klikker ham bare, forholder mig roligt og står bare lige ved ham. Så det vigtigste for mig, som jeg har sagt et par gange nu, det er roen. Her kan I se, at jeg spørger ham om fremad ved at løfte pisken en lille bitte smule og se, om han bare kan gå et enkelt skridt fremad. Og det honorerede han rigtig fint, derfor får han et klik, og så går vi en runde. Så jeg går altid en runde, når jeg føler, at jeg har opnået ligesom det højeste, level jeg kan. Så det vil sige lige der, hvor jeg tænker, her har hesten altså gjort det rigtig, rigtig godt, og vi kan nok ikke komme længere ind nu, uden hesten begynder at blive i tvivl, så går jeg en runde.
Her kan I igen se det her træk, jeg mener i torvet med, at mit træk er vejledende. Så lige her der står jeg og prøver at foreslå Sago, at jeg kunne godt tænke mig, at vi kiggede ind mod traileren, men jeg trækker ikke hårdt i ham. Jeg giver ham faktisk bare tid. For hvis jeg påtvinger ham, at han skal kigge ind imod traileren, jamen, så er det slet ikke sikkert, at jeg får den opmærksomhed fra ham, jeg gerne vil have på den gode måde. Så jeg spørger ham igen her med pisken ved at vifte den en lille smule og sige mit fremlyd, om han kan gå et skridt frem. Og I kan se, nu begynder han på det her, hvor han går ind og han går ud, og han er rigtig meget tvivl. Mit kropssprog fortsat helt roligt, og jeg spørger ham bare lige, om han kan gå fremad igen. I kan se, at jeg prikker ham lidt her på skulderen, og så får han et klik for at gå op. Jeg er ikke interesseret i, at han kommer længere ind i traileren end forben på rampen i den her træning. Det er udelukkende for, at Sago forstår, der sker ikke noget, du behøver ikke være så høj alarmberedskab, det er bare rampen og så ned igen. Så her prikker jeg lige igen på skulderen med pisken, han går et skridt op, han får et klik for det, og vi står bare lige og trækker vejret, og lige mærker, at vi sagtens skal være i det, som I kan fornemme, så er det her også en ret blæsende dag. Så trækker jeg ham ned igen, går en runde, og som I nok vil kunne fornemme på de her videoer, så laver jeg enormt mange gentagelser. Jeg har endda klippet nogle af gentagelserne ud, for ellers ville den her video være en time lang. Jeg træner cirka Sago 20 minutter, og jeg trænede også cirka Julius i 20 minutter. Så her der står vi igen. Han er blevet noget mere afslappet her. Nu kan han faktisk gå lige op på rampen, stå, få et par godbidder, og så bakker jeg ham ned igen og går en runde. Så det er egentlig det, jeg gerne vil have, træningspasset skal se ud, hvis det skal være helt optimalt. Det er op på rampe, 1, 2, 3, 4 godbidder i intervaller, ned og gå en runde. Så hans nervesystem hele tiden husker, aha, så når jeg står på rampen, så føles det okay rart, fordi jeg får en kiks, og så går vi ned igen. Og for hver gang jeg bakker ham ned, inden han bliver nervøs, jamen så får jeg et point, som jeg plejer at sige, fordi at så ved Sago, okay, det var en god oplevelse, og vi gik væk fra traileren, imens det stadig var en god oplevelse. Hvis han når at bakke ned, fordi han bliver nervøs, så får jeg faktisk minus et point, hvis vi skal lege det i en pointskala, fordi at så nåede han at tænke, nej, det er faktisk lidt uhyggeligt at være omkring traileren, jeg skynder mig at bakke ned. Og så vil han jo bekræfte sin teori omkring, at traileren er farlig. Så jeg vil gerne nå at bakke ham ned, inden han selv bliver nervøs. Og det her, det var træningens for i dag for Sago, og han gjorde det virkelig godt. Så har vi Julius her, som jo er en lidt anden type, fordi Julius er noget mere introvert, og han er lidt mere sådan en pony, jeg tror mange vil tænke bare var stædig. Og I kan se, at han starter igen med at foreslå den her venstre side, som han også gjorde i sidste video, og det er jo fordi Julius tidligere har haft succes med, at hvis han har følt sig meget presset, så har han kunne løbe til venstre ud forbi rampen, og så hen langs traileren. Det er jo sådan, han blandt andet har smadret en trailer. I stedet for nu at gå væk fra traileren, når han står ude på siden, så beder jeg ham komme op på rampen. For I kan godt se, hvis han går ud til venstre side af traileren, og jeg så går ned og går en runde, så fortæller jeg ham jo faktisk, at hvis man går ud på siden af traileren, så går vi væk fra traileren ved at gå den her runde. Og det ønsker jeg jo ikke. Så selvom han står skævt, så siger jeg til ham, vi kan sagtens stadig komme op på traileren derudefra, og så går vi bare runden, når han ligesom har honoreret det. Så I kan se, her går vi også en lille runde, så vi lige kan komme lige på igen. Yes, og jeg lader ham bare lige kigge, foreslår i torvet vej vi skal, og så honorerede han faktisk at stå helt fint og lige på rampen og kan få en god bid. Så der er sindssygt mange små detaljer i det her, og jeg håber virkelig også, at I kan nå at følge med i nogle af alle de små ting, som I ser på den her video. Så nu giver jeg ham igen god tid til lige at stå og kigge, og så bakker jeg ham ned, når han er færdig med at kigge. Og så spørger jeg ham faktisk, om han kan komme op igen, og det gør jeg ved lige at løfte pisken og lige prikke til ham og sige min fremlyd, og han går op med benene sådan okay confident. Han tager lidt de her små skridt, og det er noget af det, jeg lægger mærke til i sådan en video her. Det er jo det her med, at han tager de her bitte små skridt ad gangen, og det fortæller jo også, at hans nervesystem ikke er helt nede, og han faktisk ikke helt er så rolig. Og som sagt er Julius virkelig sådan en hest, der kan snyde mange mennesker, fordi han jo ser relativt rolig ud. Men lige så snart man lægger for meget pres, så siger han altså også lige så stort nej, som han ser rolig ud. Hvor at Sago er lidt mere hele tiden en lille smule on edge. Så her der har vi altså igen smukke Julius, og I kan lægge mærke til, at jeg giver jo godbiden sådan et godt stykke ind i traileren, og lægge mærke til, hvordan han læner sig frem imod den, og det er jo fordi, han ikke ønsker at gå et skridt længere ind. Og det er også helt okay. Jeg prøver ikke på at holde godbiden, så han ikke kan nå den, men det er okay, at han lige skal strække sig lidt efter den. Så her kan I faktisk se, at han selv foreslog at gå op på rampen, og det var faktisk ret sejt, så jeg bakkede ham ned, og så sagde han selv, jeg kan faktisk godt sætte 2 ben på den her rampe her, og det honorerer jeg selvfølgelig, og siger til ham, at fedt, at han selv har lyst til at komme op. Og her kan I igen se den stilling, jeg mener, han står i, det her med, at han står meget spredt med bagbenene, fordi han har ikke lyst til, at de her bagben skal ramme rampen. Det var et af hans store hurdles i det her forløb, det var, at de der bagben, de skulle ikke op på den rampe. Og det kan jeg godt forstå, for lige snart bagbenene er oppe på rampen, så er de jo ligesom, ikke på jorden, og det er jo det, han ikke ønsker. Det er jo, han ønsker, at alle benene helst skal være uden for traileren. Så vi går en runde igen, han kommer okay lige op igen. Han kigger ud til den venstre side igen, som fortæller mig, at han synes, det er en lille smule svært, fordi han jo lige tjekker, om man kan løbe den vej. Og i stedet for at fokusere på, at jeg gerne vil have ham til ikke at løbe ud til venstre, så tænker jeg, hvad kan jeg gøre for, at han synes, det er endnu sjovere og endnu mere behageligt bare at blive her på rampen i stedet for. Og det er jo ved netop ikke at gå til grænsen af, hvad han kan tåle. Så I kan se her, der bakkede han faktisk selv ned. Jeg holder en lille smule pres i torvet, bare lige for at indikere retningen, og spørger ham, om han bare vil komme op igen. Forestil jer lidt, det er det samme, som hvis en hest den skal stå inde i en hesteboks og spise.
En rolig hest, den vil bare stå og spise af krybben, hvor en urolig hest vil måske tage en bid af maden i krybben, og så vil den gå en runde, tage en bid af maden i krybben, og så gå en runde. Og så skælder vi jo heller ikke hesten ud for at gå den her runde. Tværtimod så afventer vi jo oftest, at den bliver rolig, eller prøver at hjælpe den til at blive rolig. Og det er lidt samme princip her, så jeg skælder ham ikke ud for at bakke ned, for det er bare en information til mig om, at han synes, det var for meget, eller at der var gået for lang tid, eller han blev i tvivl. Og så i stedet for at skælde ham ud for at bakke ned, så siger jeg, hov, det er helt okay, prøv bare at se, om du kan komme herop igen. Så lige nu øver vi altså rigtig meget det her frem-signal, og det er derfor, jeg bare lige bakker ham ned, giver ham en kort pause, og så spørger ham frem igen med pisken. Så her der spørger jeg lige ham frem igen, og læg igen mærke til de her museskridt, han tager, og hvordan han læner den der bagpart. Og det er igen fordi, at han virkelig gerne vil honorere det, jeg siger, og han vil så gerne have en af de der kiks, jeg har i hænderne, men han vil virkelig ikke gerne ind i traileren. Så her der klikker jeg ham faktisk, fordi jeg synes, det var rigtig flot, han turde tage bagbenet frem. Og igen, jeg er ikke interesseret i, at han skal tage bagbenet op lige nu. Jeg er tværtimod bare interesseret i, at han har lyst til lige at stå på rampen og blive der. Og her kan I igen se det her interval, jeg klikker med. Altså jeg klikker, holder pause, klikker, holder pause. Så har vi gået en runde en gang til, og er klar til at komme op på rampen igen. Og han klarer det bare så sejt, Julius. I kan se her igen, der sætter han selv forbenet op på rampen. Det var rigtig fint, det må han gerne. Jeg kan godt finde på at afbryde dem i at gøre det, hvis jeg synes, det er for hektisk en måde, de gør det på. Men her gjorde han det faktisk rigtig fint. Så begynder jeg lige stille her og spørge Julius frem, og nu er han jo ved at være en lille smule træt her, der har vi trænet cirka 10 minutter, og jeg håber, at I ligesom jeg kan fornemme, at han er ved at få i nogle momenter sådan næsten tendens til at være sådan lidt nedlukket. Altså at fordi han er ved at være træt, og fordi han synes, det er rigtig svært, så i nogle momenter, når jeg kommunikerer til ham, så er han faktisk næsten en lille smule nedlukket. Og det er virkelig noget, jeg begynder at lægge mærke til i den her session, og som virkelig er et tegn på, at han faktisk er rigtig stresset. Og derfor så går der heller ikke så længe, så stopper jeg faktisk den her session. Men I kan se, hvor langt han har fået bagbenene hen til rampen nu, og det er jeg jo rigtig glad for. Så det står jeg lidt og klikker ham for, og så bakker vi bare ned igen. Fordi jeg igen prøver på ikke at have en attitude af, at jeg bare hele tiden vil have mere og mere og længere ind i traileren. Men bare har en helt rolig attitude på, at hey, det er faktisk bare, at vi går med forbenene op, vi står og strækker os lidt efter godbiden, og så er det egentlig bare det. Så her der spørger jeg ham om fremad igen. Så løfter min pisken en lille smule, fordi det er mit fremsignal, og det er igen, fordi jeg ikke ønsker at trække ham ind i traileren. Og så klikker jeg ham faktisk, især hvis jeg kan høre, at hans bagben lige rammer rampen. Og det er jo fordi, jeg gerne vil have, at han forstår, at ja, det har faktisk noget med rampen at gøre. Det er noget med rampen, jeg drømmer om. Så hvis hans bagben de ligesom rører rampen, jamen så får vi bare et klik. Så går Julius ud igen, og her der gik han selv ud, så det vil sige, at jeg spørger bare lige, om han kan komme med frem igen. Og det synes han er stadigvæk er sindssygt svært. I kan se, her bakker han ned igen, da jeg spørger ham frem. Og i stedet for at blive ved med at spørge mere og mere frem og øge presset, så lader jeg ham bare bakke ned og siger, lad os bare prøve at gøre det igen. For jeg vil gerne have, at han til sidst tænker, okay, så min konsekvens af, at jeg bakker ned, det er bare, at hun spørger, om jeg vil gå op igen. Og det vil jo gøre, at når han er tryg, så vil han tænke, det kan ikke betale sig for mig at gå ned, fordi op i traileren, der får det første godbidder, og jeg er jo også trygt derop, så derfor vil jeg hellere blive stående stille og spise, ligesom jeg siger inde i boksen. Her der kan I lige se, at jeg laver en blokering, kalder jeg det, så jeg svinger faktisk lige pisken ud ved siden af ham. Jeg rammer ham ikke, jeg er nok en halv meter fra ham, men bare lige for at fortælle ham, den der venstre side der, det prøver jeg lige at foreslå ham, om vi ikke lige skulle lade være med at gå ud til den der venstre side. Så jeg tager det som et hint omkring, der var noget her, han synes, der var for pressende, og det er også okay. Og så tager jeg det bare stille og roligt igen og siger, hey, kan vi lige prøve at komme op med et ben måske? Og så foreslår jeg ham lige, om vi kan gå et skridt længere frem her på rampen. Og I kan se, at jeg øger ikke presset. Jeg står faktisk stille og roligt og bare svinger den her pisk lige så stille, mens jeg siger mit fremsignal, og jeg siger bare som fremsignal. Yes, og så bakker han ned igen. Jeg bakker bare med. Sørger for ikke at holde igen på tåret, men bare holde sådan en kontakt, der betyder, hey, jeg drømmer faktisk om, at vi kunne komme fremad. Så jeg spørger ham lige, om han kan gå lige på igen. Det kunne han godt. Så hele tiden sørger for det her med, at konsekvensen af, at man går ned, det er bare, at man bliver spurgt om op igen. Det er ikke sådan, at konsekvensen af, at han går ned, er, at jeg hiver, eller siger, eller kan du så lade være, eller hiver hårdere i ham. Så står vi lige for et godbid igen, og her kan I igen se, hvordan han er okay med at have bagbenene ret tæt på rampen nu. Og bare lige står og giver ham et par kiks i de her gode intervaller, og så bakker jeg ham ned. For nu har vi haft en lidt lang sekvens, hvor han jo faktisk endte med at synes, det var en lille smule uhyggeligt. Så nu er det vigtigt, at det er mig, der når at bakke ham ned. Og så er vi færdige med den trailersession, fordi jeg synes, Julius gjorde det rigtig godt. Så har vi Solvej her. Solvej er kun 1 år gammel, og hun har aldrig været i en trailer. Solvej har gået rigtig meget agility-forhindringer, og jeg kan virkelig anbefale, at man begynder at gå nogle agility-forhindringer med sin unge hest, hvis man gerne vil have, den skal i trailer. For som I måske kan fornemme på videoen her, så starter jeg med at bruge rampen lidt som en agility-forhindring. Altså at hun lærer at gå på den. Den siger lidt en mærkelig lyd, den er skrå. Nu ved jeg godt, det ikke er den her vej, hun skal ind i traileren. Og så får hun et klik for det. Hun er klikkertrænet i forvejen. Det er en af mine opstallere, der ejer den her skønne pige. Og så går vi bare stille og roligt frem over den her rampe. Så kan I se her, der foreslår jeg hende, om vi kan gå op på den, og så kigge sådan lidt skævt ind i den.
Og det, jeg gør rigtig meget med Solvej her, det er, at jeg klikker hende for opsøgende adfærd, eller roser hende for opsøgende adfærd. For igen, hvis man ikke bruger klikkertræning, så kan man bare bruge helt almindelig ros. Så det vil sige, når hun snuser til noget ind i traileren, når hun får lyst til at snuse til siden af traileren, får lyst til at snuse til skillerummet eller andet, så roser jeg hende. Så foreslår jeg hende lige, at vi kan gå ud igen, og jeg går også gerne en lidt skæv vej ned ad traileren, så hun ligesom finder ud af, hvordan den fungerer. Og I kan se, at jeg har ikke stramt fat ud foran, fordi jeg vil gerne have, at hun bare selv eksperimenterer med, hvordan man kan bevæge sig på den her rampe her. Så nu prøver jeg at foreslå Solvej, at man kan gå lige op på den her rampe her. Og I kan se, at hun står lige og snuser lidt til den, og skal lige finde ud af, om det egentlig er noget for hende det her. Og det er okay, jeg tager mig god tid. Med Solvej har jeg jo et totalt clean slate, og kan derfor bare bruge altid i verden på at gøre hende glad for traileren. Så I kan også se på et tidspunkt her, der foreslog hun mig lige, om vi skulle gå væk fra traileren, og så spørger jeg hende bare lige i torvet, hey, kunne vi ikke lige prøve at blive i den her situation i stedet for? Så Solvej, hun står lige og kigger sig lidt omkring, der kommer lige gående en hund, og der sker alle mulige spændende ting. Så hun kigger på rampen, hun skraber lidt på den, og det må man gerne. Der er virkelig noget i, at hvis heste skal undersøge noget, så er vi nødt til at lade dem undersøge det på den måde, heste nu engang undersøger ting på. Og en af de parametre er, at heste undersøger ved at skrabe. Så jeg er okay med, at hun står og skraber på traileren. Hun snuser lidt til den igen, og jeg klikker hende lidt. Så ændrer jeg lige torvets position her, fordi jeg har sat den i siden. Det gør jeg ofte, når jeg trailertræner, fordi jeg gerne vil sende dem ind. Men her der vælger jeg at gå foran Solvej ind, og derfor sætter jeg altså torvet nede under grimen. Så igen, så klikker jeg hende for at komme lidt op mod mig. Solvej har jo prøvet det her med podier. Jeg lader hende kigge rundt og har endelig bare et løst torv. Foreslår hende, om hun har lyst til at kigge på nogle ting. Hun siger, jeg ved ikke lige, hvor jeg skal gå hen med alt det her mærkelige noget. Så hun kigger lidt rundt og foreslår, om hun skal gå ud af siden. Jeg siger, nej, det skal vi ikke lige. Og spørger hende med min fremlyd, om hun kunne tænke sig at prøve at komme et lille skridt frem. Og da hun så går det lille skridt frem, så klikker jeg hende, og så bakker jeg hende ned igen. For jeg er heller ikke interesseret i, at Solvej bare går ind i traileren lige pludselig, og så måske bliver forskrækket derinde, fordi hun slet ikke var klar til faktisk at komme derind. Så jeg ønsker faktisk ikke, at Solvej skal længere ind, end det, som hun er lige her, hvor jeg står og klikker hende ind i traileren. Og så kan I se, så bakker jeg hende faktisk relativt hurtigt ud igen, fordi jeg ønsker, at hun skal forstå, hvordan bak fungerer ned ad en rampe, men også for, at hun forstår, at det gælder altså ikke bare om at komme ind i den, for så kan jeg jo risikere, at hun bare bliver nervøs derinde. Så det var altså dagens træning med skønne lille Solvej.